I næste afsnit af På tur til, tager vi dig med på busrejse til den sydlige og sydvestlige del af Polen, hvor vi kigger nærmere på områderne omkring bjergkæderne, Sudeterne og Tatra. Ved Sudeterne besøger vi blandt andet middelalderbyen Jelinogora og borgen Fürstenstein, der med sine mere end 400 værelser er en af de største historiske bygningsværker i landet. Så skal vi også se nærmere på den gamle norske stavkirke fra Vang, der i midten af 1800-tallet blev flyttet til Karpacz, inden turen går videre til Polens højst beliggende by, den populære skisportsdestination Zakopane. Med udgangspunkt i Zakopane kigger vi nærmere på Tatrabjergene, både den polske og den slovakiske side af grænsen. Frilandsmuseet Pribyline i Slovakiet giver et spændende indblik i, hvordan dagligdagen har været for bjergbønderne i Tatrabjergene gennem århundreder. Floden Dunajec snor sig også gennem Tatrabjergene, og på en tømmerflodsejlads oplever vi den helt enestående natur i et afslappet tempo. Sidst men ikke mindst besøger vi også Polens forhenværende hovedstad, den tidligere kongeby Krakow, der byder på et herligt liv og ikke mindst et væld af historiske oplevelser. Se med, når vi tager på tur til Polens bjerge her på DK4.